Tale med sin sydspanske forretningsforbindelse, Señor Giraldo, på kontoret i Sevilla. Mødet er aftalt til kl. 9. Peter Frantzen møder op kl. 8.58, for at være præcis. I forkontoret sidder sekretæren. Buenos dias, señorita. Jeg er Peter Frantzen fra Danmark, og jeg har en aftale med Señor Giraldo. Buenos dias, señor. Sí, claro. Aftalen er noteret her i kalenderen, og Señor Giraldo vil kalde dem ind snart. Vil du de kaffe? Nej, ellers mange tak. Tiden går, og Peter Frantzen bliver ikke vist ind på kontoret. Det fremgår tydeligt af Peter Frantzens kropsprog, at han er utilfreds med situationen. Da han har ventet i 20 minutter, henvender han så til sekretæren igen. Pardon, señorita, men sagde de ikke, at min møde med Señor Giraldo var noteret i hans kalender? Sí, señor. Nå, så venter jeg bare lige lidt længere. Muy bien, señor. Peter Frantzen er fortsat yderst utilfreds og må vente yderligere 20 minutter. Endelig går døren op til Señor Giraldos kontor. Buenos dias, señor Frantzen. Atlanta. Ønsker du kaffe? Havde du en god weekend? Så du kampen i går? Var det en fed fest i byen? Rosa, jeg tager lidt telefonen. Nej tak, jeg vil ikke have kaffe. Jeg følger heller ikke med i spansk fodbold. Jeg havde en god rejse, og jeg kom til Sevilla i går aftes for at kunne komme tilbage på kontoret til klokken 9, hvor jeg skrev møde ned i kalenderen, og nu er klokken 9:15. Jeg vidste, ja, klokken den er 9:15, og jeg skulle hente nogle ting over med min søster, fordi jeg skulle hjælpe hende med nogle praktiske ting inden en familiefest, der skulle være her næste weekend. Så hvis det er vigtigt for dem, kan de starte til tiden. Hvorfor noterer du så ikke bare 9:45 i deres kalender? Fordi så er vi begge tilfredse.